Det er noget, der hedder, sådan der ligesom om du, det er hele rødstaragtigt, når man ser optagelserne. Okay? Ja. Men det er vildt fedt, så kan du bare sætte det der ekstra, sådan der, BAM! What? Så er der bare sådan en indebrand. Sådan... Lige præcis. Ligesom når jeg ryster kamera. Ja, lige præcis. Ja, du rystede kameraet, det er det, der var effekten. Det er det, jeg mener. Det der er special. Nu går du galt. Ja. Jeg er ude af forhånd. Ja, men det er jo vildt fedt, det her. Spil nu videre. Det var vildt fedt, hvis man kunne lave graffiti også. Ja, det savner mig lidt fra Grand Theft Auto. Så kommer vi lige ud. Men de siger det nye GTA, ikke? Det bliver San Andreas opdateret version. Så du kan også spille sang. Hører du det? Jeg tror, jeg kører taxa. Jeg vil gerne sådan her. Det er lidt ligesom den her bil, jeg kører i, når jeg er ude at køre. Det er faktisk rigtigt. En et eller andet Cat D hedder den. Ikke? Der er ligesom den her. Okay. Det er faktisk... Hey, Jamen, det er svært, det er det jeg her har bil. ikke sagt dig imod, slap dig af. Du er ikke væk. Yes! Woo! Skal jeg prøve at køre sådan her? Hey, jeg skal da ikke fandme sige noget. Får den fandme sådan her i movie. Men det er rigtigt nok. Kør så den der bag ved den der, du lige kørt ind i. Hvor? Gør det lige. Den er lige at køre ind i? Den over det. Den bag ved den der. Ja, ja. Så er det der. Så går det først galt for dig. Kræver noget alligevel, bro. Ja. Altså, det gør jeg lige sådan her. Så filmer derfra. Hvor vil du gerne have, at jeg filmer dig?